Vi tager hul på kapitel 4 i Marketing Management, der omhandler digitale marketingteknologier, hvor en række teorier i bogen ikke rigtig har ændret sig de sidste mange år, så sker der rigtig meget inden for det her emne. Derfor har jeg tænkt mig at perspektivere og opdatere emnet, og også prøve at rulle det ud på nogle af de mere gængse marketingteorier. Jeg har delt min præsentation op i 5 emner. Vi starter rigtig kedeligt, og det er fordi, at marketing dybest set var ret kedeligt i sidste århundrede, i hvert fald hvis man sammenligner med den udvikling, der er i gang nu. Andet emne handler om paradigmeskiftet i marketing. Den tsunami af digitale teknologier, vi er vidne til, den vender op og ned på måden, man bør fastlægge sine marketingstrategier. Så jeg kommer ind på 5 nye strategier. Emne 3 handler om den virkelighed, som I kommer til at møde, når I skal ud og have et job. For langt de fleste virksomheder, de fatter simpelthen ikke dybden af paradigmeskiftet. Vi skal have eksemplificeret alt det digitale sniksnak med nogle konkrete eksempler, så jeg genbesøger de gode gamle 7 P'er og viser, hvordan de påvirkes af marketingteknologierne. Og så slutter jeg af med de sociale medier. Jeg vil lige introducere mig selv. Jeg hedder Sten Trumholdt og er tilknyttet CBS som ekstern lærer. Jeg har en cand.merc i strategisk planlægning og marketing, og de seneste 35 år har jeg arbejdet med markedsføring. Jeg har stiftet et reklamebureau tilbage i slut 80'erne, men der skete simpelthen ikke en skid. Jeg kunne jo ikke noget, som jeg ikke kunne få på det næste gadehjørne. Så i start 90'erne blev databaser tilgængelige for menigmand, og vi kastede os frodende over denne nye teknologi og specialiserede os i individuel kommunikation eller databasemarkedsføring, som det også hed. Det gik bedre. Vi fik i hvert fald en række store kunder og vandt en masse internationale awards. Så dukkede der, Gud hjælpe mig, mere teknologi op i marketingbranchen. Internet ramte nemlig for alvor Danmark der i omkring 96-97. Fordi vi havde teknologien inde på kroppen, som et af de få bureauer i Danmark, fik vi mulighed for at udvikle det første online supermarked i Europa. Det gav os en masse omtale, og samtidig var erhvervslivet ved at gå i panik over, at de ville uddø, hvis de ikke kom online i en fart. Og vupti, så sad vi og udviklede e-business-strategier for nogle af Skandinaviens største virksomheder og en masse startup. Mit bureau det rundede 200 ansatte med kontorer i London og Hamburg, og i 2000 solgte jeg det til Valtep, en global kæde af digitale bureauer. Her arbejdede jeg med internationale kunder de næste par år. Fra 2005 har jeg primært lavet 2 ting. Jeg investerer i tech-startups, så jeg har iværksætteri, digitale teknologier og nye forretningsmodeller tæt inde på livet. Og så har jeg et rådgivningsfirma, hvor jeg indtil nu har hjulpet over 100 mindre og mellemstore virksomheder med at komme ud på samme vækstrejse, som jeg selv har prøvet. Lad os dykke ned i det første emne, marketingteknologier. Jeg vil kort ind på udviklingen, både i sidste århundrede og så her de seneste 20 år. Lidt omkring, hvordan teknologierne spreder sig og i alle funktioner i virksomheden. Det er uoverskueligt, så det store antal, der er, men heldigvis også noget om, at det bliver nemmere at tilgå de her teknologier. Kotler har i kapitel 4 et afsnit, han kalder From Marketing 1.0 to 4.0. De 2 første perioder, de strækker sig over godt 70 år, så I kan jo selv regne ud, hvor hurtigt det går med de 2 næste perioder. Faktum er også, at der stort set ikke skete en dyt i sidste århundrede. Det var jeg kort inde på før, hvor jeg sagde, at jeg var ved at falde i søvn. Det var altså rent marketingmæssigt. Teknologierne udviklede sig bare ikke. Marketing det handlede i store træk om at finde ind til kernen af sit brand, få formuleret sit budskab til sin målgruppe og distribuere det via nogle massemedier. Så den teknologiske udvikling er også til at overskue. Vi starter med nogle hieroglyfer fra ca. 6.000 år siden. Det var dengang hugget i granit. Så går der altså en årrække, faktisk rigtig mange tusind år, før vi kan finde ud af at få det ned på tryk i en avis. Så all in all, så er det altså helt vildt begrænset, hvad der er sket af teknologiske landevindinger inden for marketing op til starten af 90'erne. Selvom TV'et naturligvis er en kæmpe landevinding for at nå hurtigt ud til masserne og opbygge sit brand. Men så går det til gengæld amok. Faktisk så hurtigt, at hverken virksomheder eller jeres lærebog kan følge med. Marketing 3.0, det handler om, at virksomheder skal give en masse til kunderne. Så man kan sige, at marketingafdelingerne bliver nærmest til forlag, der udgiver magasiner, whitepapers, blogs, podcasts og videoer, og det erstatter i nogen grad almindelig annoncering. Det hedder også inbound marketing, fordi virksomhederne deler ud af relevant viden og artikler for at skabe troværdighed, og håber også, at trafik vil komme ind på deres website.
Det kører sådan set stadig på fuld drøn, fordi det er ikke alle virksomheder, der er helt klar over, at vi er ved at bevæge os over i, eller vi faktisk er godt inde i marketing 4.0, hvor de digitale muligheder har knyttet kunderne tættere sammen. Det uddyber jeg meget mere om lidt. I februar 2021 har Kotler faktisk udgivet en ny bog kaldet Marketing 5.0. Han beskriver, hvordan ny teknologi kan benyttes til at adressere kunders dybere behov, som det sidste årti handler mere og mere om racemæssige, politiske og miljømæssige aspekter. Så virksomheder skal nu i højere grad til at demonstrere, at de faktisk gør en forskel i verden. Det fører alt for vidt at løbe samtlige teknologier igennem. For modsat udviklingen fra 30 til 2000, så er det gået ekstremt hurtigt de sidste par årtier. Så jeg har bare lige taget et par highlights med her. Fra den simple online marketing over de sociale medier, der popper op omkring 2004, 5, 6 stykker. I 2009 overhaler online annoncering tv-annoncering. Det tog altså kun cirka små 10 år. Og i 2016 har over halvdelen af verdens internetbrugere handlet online. Og så op til nyere tid, hvor jeg vil fremhæve mobilen af 3 årsager. Den er always on, den er ekstremt udbredt, og så giver den adgang til alle tænkelige services. Vi kommer heller ikke udenom de sociale medier, der optager en stor del af vores tid, i snit cirka 2,5 timer om dagen. Det kommer jeg også dybere ind på senere. Og så er der Marketing 5.0, som vil byde på gennembrud for en række teknologier og forretningsmodeller. Det kommer jeg også til at eksemplificere om lidt. Porters value chain model er kun medtaget for at understrege, at desto mere avanceret marketingteknologierne bliver, jo flere funktioner i virksomheden bliver involveret. Hvis en marketingafdeling kun vil lave noget e-mail marketing, så er det klart, så kan sådan et system kun involvere marketingafdelingen. Men tænk på nemlig.com, Airbnb og en masse andre, og så er det ret tydeligt, at alle funktioner og alle aktiviteter i virksomheden skal spille sammen, fordi teknologien påvirker alle processer. Over 5.000% vækst i digitale marketingteknologier, bare alene i de sidste 10 år. Det er til at tage at føle på. Martech, som er en organisation, der prøver at samle op, hvad der er, lave sådan en overblik, de har lavet en opgørelse over, der i dag er 8.000 forskellige tools. Og det er ikke en udvikling, der tyder på, at det tager af. Tværtimod. For at give et overblik over, eller prøve at kategorisere alle de her mange teknologier, så kan man stille sådan en hierarki op her, som en virksomhed skal have, hvis man eksempelvis skal drive en stor online forretning. Det kunne godt være nemlig.com eller Airbnb. For det første så er det nødvendigt at få hostet sine løsninger og få hele tech-arkitekturen på plads. Det sker via cloud-platform, og det er nede i bunden af den her illustration. Her er Amazon Web Services de dominerende. Faktisk tjener Amazon mere på denne forretningsenhed end nogle af deres andre. Så har man brug for en serviceplatform, der kan håndtere og automatisere online chat, forespørgsler, inbound og outbound e-mail med videre. Her er danske Zendesk et godt bud. De er også blandt de markedsledende på området. Dernæst så er der brug for en app-platform, der sådan lidt populært sagt kan håndtere salgs- og marketingfunktionen i form af at registrere, hvem der besøger dit site i et CRM-system, tracke al adfærd, som er et vigtigt input til big data-analyser. Det kan individualisere indholdet på dit website, baseret på den enkelte brugers adfærd osv. osv. Det kunne for eksempel være HubSpot eller Salesforce, som er de 2 største på området. Og endelig så kan du så supplere med en lang række apps, der er fokuseret på et område. For eksempel MailChimp, hvis du skal automatisere din e-mail marketing. Eller det kunne være et bookingsystem, hvis du skal sælge billetter eller have folk til at booke møder med dig med henblik på noget rådgivning. Og til slut, så kan du bygge din egen applikation ovenpå, som er helt speciel for din forretningsmodel af den branche, virksomheden nu befinder sig i. Det er vigtigt at sige, at det er strukturen for store løsninger. Skal du for eksempel åbne en webshop, der sælger sportsudstyr, og ikke har de store krav til integration med finans- og lagersystemer, så er der også mindre løsninger, for eksempel Shopify, som er specialiseret i netop det. Og de kan i øvrigt også default integrere med en masse specialist-apps. Jeps, den gode nyhed det er, at de enkelte teknologier de bliver mere og mere intuitive og nemme at konfigurere. Hvis vi lige går hen i anden søjle i den her figur, helt nede i bunden, der ser I AWS, altså Amazon Web Services. Og det er klart, det kræver stadigvæk backend-udviklere at konfigurere det. Men helt ud til højre, hvor du ser et system som HubSpot, som i den grad er et marketing-tool, er lavet, så det kan konfigureres af personer, som blot har lidt flere for IT.
Der er ingen tvivl om, at trenden er, at det hele tiden vil blive nemmere at lave selv avancerede tilpasninger. I 2020, der mener man, det viser research, at en mellemstor virksomhed bruger omkring 185 forskellige apps i deres tech-stack. Det er også derfor, man taler om, at der er behov for en ny type marketingmedarbejder, en Chief Marketing Technologist, som bliver et bindeled mellem CMO'en, altså marketingdirektøren, og CTO'en, som er IT-direktøren. Vi hopper videre til emne nummer 2, paradigmeskiftet i marketing. Tro mig, der er rigtig mange virksomheder, som sidder fast i gamle vaner og slet ikke forstår omfanget og konsekvenserne af det paradigmeskift, der er sket og sådan set bliver ved med at ske inden for marketing. Jeg vil komme ind på 5 strategier, som virksomheder bør integrere, hvis de vil favne nutidens forbrugere og ligesom agere i den nye digitale virkelighed. Kotler har i kapitel 4 det her citat, hvor han skriver, at den ekstreme vækst inden for digitale teknologier har og vil blive ved med at transformere mange af marketings traditionelle processer, inklusiv hvordan markedsfolk vil reach, engage, measure, manage and deliver value to customers. Jeg har fremhævet ordene reach, engage, measure, manage og deliver. Blivet mærket i hvert eneste af de her ord. Fordi tidligere handlede marketing dybest set om reach og deliver. Og det, der skulle leveres, det var et budskab. Nu taler vi også om at engagere forbrugerne, om at måle og styre al marketing. Og det, der skal leveres, det er værdi til kunderne. Så det er da pisse irriterende, ikke? Fordi før der var markedsføring dejligt simpel, altså sådan før 90'erne. Definér en klar fordel for dit brand, formulér nogle budskaber, der rammer målgruppen, og så rykker du tv-reklamer eller annoncer i, der har den ønskede reach og frekvens. Der er jo nok en grund til, at reklamebranchen op gennem 50'erne, 60'erne, 70'erne og 80'erne fik et ry for, at det var et drømmejob, og dagens største bedrift, det bestod i, hvilken vin man skulle have til sin frokost. For det her, det er da snot forvirrende. Det er slut med bare at sende de nye reklamefilm til TV2, og så vente på, at kunderne stormer ned i butikkerne og køber dit brand. Nu skal du holde øje med, hvad der bliver skrevet om dit brand på sociale medier, på blogs og i videoer osv., og du skal sikre dig at være til stede på samtlige medier. Og kommunikerer du med den enkelte kunde, så skal du også være klar over, hvordan hun påvirkes af andres holdninger, som du slet ikke kan styre. Så marketingmixet, det skal i den grad gentænkes. 2 ting er interessante ved den her figur. For det første, marketingmixet. I venstre side af figuren, det vil sige før 90'erne, der skabte man awareness med massemedier som tv eller printannoncering. Så kunne man eventuelt supplere med at sende en brochure til interesserede kunder og toppe op med en masse in-store-materiale, der skulle lave den sidste overbevisning i købsøjeblikket nede hos forhandleren. Altså rimelig snævert og straightforward. Nu er marketingmixet markant mere komplekst og involverer, at man har styr på en lang række forskellige kompetencer og medier. Det er højre side af figuren. Jeg skal nok til sidst komme lidt mere ind på det her mediebillede. Der er også en anden ting, der er interessant ved figuren. Den er faktisk fuldstændig forældet og skal gentænkes. Marketing management er faktisk inde på det her i kapitel 13. Så det her det er bare en kort repetition, men den gamle antagelse den går på, at forbrugerne startede med en lang række potentielle brands, og sådan metodisk indsnæder disse, indtil de besluttede, hvilke de ville købe. Og efter køb, så var de kun fokuseret på brugen af produktet. Ny research inden for digital brand management har fundet, at forbrugeren bogstaveligt talt kører mere i ring, fordi brands de ryger ind og ud i løbet af den her consider og evaluate fase. Og efter købet, så indgår forbrugeren i et loyalty loop, som både handler om at bruge produktet, men i lige så høj grad handler om ens oplevelse med produktet og dele det. Det er klart, at virksomheder stadig har en fordel i at sikre sig awareness for at komme ind i forbrugerens bevidsthed. Men det pudsige er, at løbet er ikke kørt, hvis man ikke er på forbrugerens radar fra start. I evalueringsfasen vil man jo typisk søge på nettet, tjekke anmeldelser og høre venners anbefaling. Så det er her nye brands kan komme i betragtning, hvis de formår at være på de medier, hvor forbrugeren søger efter den her information. En anden interessant finding er faktisk, at hvis du lægger for meget vægt på awareness-delen, og mindre eller intet på aftersales-delen, så kan du også tabe rigtig meget på den lange bane.
Det gav sikkert god mening tidligere at lægge det meste vægt på at skabe awareness og opmærksomhed, fordi research viste, at man som forbruger typisk i snit besøgte cirka 4 brands man havde 4 brands i tankerne til sådan en sidste vurdering i en fysisk butik. Det tal er imidlertid nu nede på et snit på cirka 1,2. Det vil sige, at man besøger, efter at have lavet research og alt muligt andet, så er du meget mere hårdfast på, hvad er det for et brand, du vil have. Og så søger du kun ned i snit 1,2 butik, enten online eller fysisk, for at finde det produkt. Det gælder jo også ved køb af andre langvarige produkter, f.eks. et nyt køkken. De færreste de fiser i dag rundt til 4-5 forskellige køkkenbutikker. De foretager evalueringen foran skærmen og vælger deres favoritbrand der, og så kan de så besøge det i en fysisk butik. Vi er inde på marketing 4.0 tidligere, og det er ligesom det stadig, vi befinder os på nu. Og jeg understreger nu, for jeg nævnte også, at marketing 5.0 er lige rundt om hjørnet. Kotler taler om deeper digital connection og connected customers, fordi de digitale teknologier har muliggjort, at kunderne hurtigt og nemt kan finde informationer, dele erfaringer og holdninger osv. Det har David Rogers skrevet en bog om. Han kommer også fra CBS. Det er den, der ligger i New York, nemlig Columbia Business School. Han omtaler connected customers som selvorganiseret netværk. Og det vil sige, at hvis man som virksomhed ikke fatter og agerer efter styrken i de her netværk, så kan virksomhedens markedsføring i realiteten nemt prale af på den enkelte kunde. Det understreger den her research også. Den kigger på, hvilke kilder benytter kunderne til at søge information. Det er de mørkeblå søjler, og samtidig hvor stor troværdighed de her kilder har. Det er de lyseblå søjler. Hvis vi lige kigger på de 4 første medier, så er det der kundenetværkene, de bolder sig. Det er internet og websites, altså hvor man er rundt og søger. Det er friends and family, det er review sites, og så er det sociale medier. Og så prøv lige at lægge mærke til, hvor høj troværdigheden er. Først på 5. og 6. pladsen, der kommer medier, som virksomheden 100% selv er herre over. Og resten af medierne, de er igen overladt til netværket. Det er også derfor, at Rogers skriver, at kunderne kan være din største konkurrent, eller omvendt den største business driver. Vi ved godt, at en gnist det kan antænde et flammehav på de sociale medier. En lille omvej ud til B2B-markedet, det viser, at det er fuldstændig samme tendenser, der gør sig gældende her. Tidligere sad den sælgende virksomhed på al information, så B2B-køberen var afhængig af at få fat i en sælger. Men 92% af B2B-køb starter nu på nettet, og 75% af B2B-købere benytter sociale medier som en kilde. Så lad os kigge på, hvilke strategier, der skal tages i brug for at navigere i den her nye digitale virkelighed. Rogers han opstiller 5 strategier, og de er så gode at huske, så spids ører. For det første, så vil de her kundenetværk, de ønsker adgang til data, information osv. hurtigt, nemt og fleksibelt. Og det ved vi jo godt, det tager et halvt nanosekund for en bruger at danne sig en holdning til et budskab, og det afgør, at man ligesom klikker videre. Derfor skal virksomhederne have en access-strategi. Og det lyder jo helt banalt det her, men det er helt grundlæggende for, at alt hvad virksomheden foretager sig digitalt, det skal bare være hurtigt, user-friendly, de skal være always on. Og always on er noget, som mange virksomheder ikke forstår, fordi man har været vant til at køre kampagner, det vil sige, at man kører 2 kampagner om året, og så var der sådan set stille imens, men det kan man godt glemme alt om. Det er ikke nok bare at køre kampagner, der skal ske noget hele tiden. Det næste, han snakker om, det er, at de her kundenetværk, de ønsker at engagere sig med digital indhold, som er både sådan, vækker nogle følelser, noget interaktivitet og relevant for ens behov. Så de her selvforherligende reklamer, de hører altså fortiden til. Virksomheden skal køre en engage-strategi, og det har vi lidt været inde på før. Altså de skal nærmest begynde at blive sådan et mini-forlag. De skal tænke som et forlag, hvor de producerer indhold og sponsorerer indhold, og måske også er inde og kurere det. Så det handler om, at virksomhederne de øser ud af deres ekspertise,
og gennem relevans for at engagere sig i kundens behov. Altså ikke noget hardcore salg. Det her det er en super krævende marketingstrategi, fordi der skal produceres meget indhold i form af artikler, whitepapers, e-books, videoer osv. Og dernæst så skal man så også sikre sig, at det her indhold det bliver distribueret til ens målgruppe, for eksempel via sociale medier eller ens eget website. Et par gode eksempler på det er inden for B2C, det er Santander Bank, som ikke omtaler lån og renter med videre, som er dybest set ret uinteressant, men de har en lang række artikler om for eksempel renovering eller udlejning af sommerhuse. Så brugere, der søger på det her, har behov for at vide noget om det, de bliver ligesom engageret indirekte med Santander gennem nogle kvalitetsmæssige artikler. Og sådan på den måde får Santander så stille og roligt snøren rundt om kunden. Tilsvarende på B2B-markedet, et konsulenthus, der på LinkedIn tilbyder et 45-minutters webinar rettet mod retailbranchen, hvor de øser ud af deres erfaringer og specialistviden. Igen, ikke ved at sælge lige på og hårdt, men ved simpelthen at gå ind og sælge sådan indirekte og vise deres viden på feltet. Kundenetværk handler også om, at de gerne vil være individualister, så de vil gerne have mulighed for at skræddersy deres produkt eller service, og derfor skal virksomheden også forstå, at det skal være muligt med ens produkt. Man kan sige, at produktionsteknologien er heldigvis også udviklet, så det i dag er muligt forholdsvis hurtigt og billigt at tilpasse alverdens produkttyper, lige fra en kop kaffe til en bil og til dine nye sneakers. Så snakker Rogers om, at kundenetværkene også vil connecte med hinanden og dele idéer, videoer og anbefalinger osv. Jeg tror ikke, det behøves nogen nærmere uddybning. Men det betyder, at virksomheden skal have en connect-strategi. De skal blive en del af kundernes samtaler på nettet. Hvis virksomheden ikke tapper ind i den her informationsstrøm, der kører omkring deres brand, så risikerer de meget hurtigt at overse muligheder eller trusler, der i værste fald kan føre til meget kostbare kriser. Så det handler for virksomheder om at lytte, lære og slukke eventuelle ildebrande, før de udvikler sig. Og i relation til kunderejsen og dens mange touchpoints, så står det hurtigt klart, at der er mange steder, virksomheden skal lytte med. Det gælder både de her managed touchpoints, som virksomheden selv har kontrol over, men også alle de unmanaged. Og det kan selvfølgelig synes fuldstændig uoverskueligt. Men også her er der heldigvis hjælp at hente i digitale marketingteknologier. Jeg har optaget sådan en lille video her fra et website, der hedder Brandwatch, som egentlig illustrerer fint, hvad er det, de kan hjælpe med at lytte. Yes, den femte og sidste strategi, det er, at de her kundenetværk, de ønsker at samarbejde om, nu skriver han, collective projects and go through open platforms. Så udover at man har en masse holdninger og ytringer, så ønsker mange kunder faktisk også at bidrage med idéer til, hvordan virksomhedens produkter og services kan optimeres. Det kender man jo godt fra Facebook og andre sociale medier, hvor kunderne ikke er blege for at give gode råd til virksomhederne. Derfor er det en rigtig god idé at invitere dem ind i maskinrummet, så virksomheden skal have det, han kalder en collaborate strategy. Så man udvikler sine produkter eller services på ryggen af kundernes reelle behov og ønsker. Det er jo trods alt dem, der i sidste ende skal købe dem. Jeg er involveret i flere tech-startups, der udbyder forskellige platforme. Her er det helt normalt at spørge efter feedback eller tip til nye features. Jeg skal nok komme mere ind på den her filosofi lidt senere. Vi er nået til det store tema i midten. Fatter du overhovedet alvoren af det, jeg har fortalt dig indtil nu?
For jeg skal love for, at der er virksomheder derude, der har fattet det og buller derudad. Ikke mindst en masse nye startups, som er inde og rykke godt ved kendte brancher. Men der er desværre også en række virksomheder derude, som stadigvæk opererer med lidt gamle vaner, og som i værste fald risikerer at visne helt væk. Så nu er der satme grund til at følge med i afstillingsøkonomi, for personer med dyb viden om digitale marketingstrategier og teknologier er pludselig blevet nøglen til at udvikle nye forretningsmodeller. Accenture, et af de store konsulenthuse, har lavet en undersøgelse sidste år i 2020 blandt direktører i 1000 større amerikanske virksomheder. Og 90% af dem er enige i, at marketingdirektørens rolle vil forandre sig helt fundamentalt de næste 3 år. So far, so good. Men i forlængelse af det, der mener 75% af de gamle marketingmodeller kommer til kort, hvis man skal levere optimale kundeoplevelser. Der er altså 3/4, der er med på, at marketing har ændret sig, så nu skal vi til at have nogle nye metoder og modeller i anvendelse. Men af de mange virksomheder, der kender de her udfordringer, så er der altså kun 17% af dem, der har omstillet sig og omstillet deres markedsføring og kan sige sig at være marketingleder i den her nye digitale virkelighed. Så der er alle mulige grund til at lytte efter her, blive færdig med studiet og komme ud i en virksomhed og gøre en forskel. Her er problemet illustreret med 2 kurver. Hvis en virksomhed udvikler sig lineært, og teknologien udvikler sig eksponentielt, jamen så vil der jo selvfølgelig blive et stadig større gap mellem virksomhedens offering til markedet og hvad der teknisk er muligt. Og det er også derfor, vi oplever virksomheder og hele brancher blive overhalet indenom af helt nye startups eller meget progressive konkurrenter. Så jo længere virksomheden venter med at tage de nye teknologier til sig, jo større sandsynlighed er der for, at de bliver ligegyldige eller ultimativt dør. Udfordringen den er imidlertid, at tingene modsat tidligere, de ændres i et hissigt tempo. Altså 3 års marketingstrategi er komplet døde. Der skal tænkes virkelig agilt. Så virksomheder, der bevarer deres aktualitet og vækst, er nødt til at erkende, at der er tale om konstant forandring. For eksempel ved at genopfinde kundeoplevelsen ved banebrydende innovation eller ved at skabe helt nye indtjeningsmuligheder. McKinsey, også et stort konsulenthus, har udarbejdet den her model med 3 horisonter. Den vandrette akse går fra velkendt teknologi til helt ny teknologi. Og den lodrette akse, jamen den går fra eksisterende marked til et helt nyt marked. Så hvis vi kigger på horisont 1, jamen så handler det jo om at fastholde ens nuværende forretning med lidt forbedringer, extensions og varianter osv., eller reducere kosten. Så det er det, man bruger en kendt teknologi til. Når vi bevæger os ud i horisont 2, så er vi sådan i teknologier, der er kendte, og også på markeder, der er kendte, eller er ved at vokse. Så det kan sådan være næste generations produkter eller services, men det er stadigvæk sådan ens core marked. Og er vi helt ude i horisont 3, jamen så er vi ude i helt nye teknologier og helt nye markeder. Så det kunne man sige lidt populært sagt, det er måske det, som virksomheden skal leve af om x antal år. Semler-gruppen, det er en virksomhed fra 1917. De er Danmarks største importør af biler og repræsenterer en lang række mærker. Så det er næsten så old school og traditionelt, som noget kan være, uden at forklare det. Men man importerer nogle biler fra tyske fabrikker og sælger dem via et forhandlernet. Men nu er det nu heller ikke de kendte brands som Porsche og Audi er vendt på. I 2015, der søsatte Semler-gruppen en separat forretningsenhed, de kalder Semler Innovation. Og Drive er første resultat af denne afdeling. Det er en app, hvor du kan abonnere på en hel bilpark og frit vælge at betale for den bil, der passer til dit behov 365 dage om året. Så har du kun brug for en bil i 2 måneder, eller pludselig vil have en anden type bil i et par dage, så går du bare ind i appen og fikser det derindefra. Så man kan sige, at det her det er selvfølgelig afledt af Semler-gruppens nuværende forretning, så vi er i horisont 1, men de bevæger sig også delvis ind på en marked, de aldrig har betjent, nemlig kunder, der ikke nødvendigvis ønsker at have en bil hele året, eller blot ønsker større fleksibilitet, så vi snuser også til horisont 2. Connected Cars er helt klart i horisont 2. Det er en digital løsning til alle værksteder, blandt andet baseret på sådan en smart device, som værkstedet installerer i kundens bil, som så sender en diagnose om bilens tilstand til værkstedet. Herudover er det også en samlet løsning, så værkstedet kan kommunikere nemt med de enkelte kunder.
Så det her er jo ikke kun henvendt til Semler-gruppens egne bilforhandlere, men til alle typer værksteder. Så vi er klart i horisont 2. Og endelig så er der Holo, hvor Semler-gruppen bevæger sig ud i helt ny teknologi og helt nye markeder, altså horisont 3. Holo kigger ind i markedet for selvkørende transport, både på landjorden og i luften. Så det er altså et eksempel på en gammel virksomhed, der har fattet, at nye teknologier giver nye muligheder, og at man er nødt til at tænke helt ud af kassen for også at have en berettigelse på den lange bane. Jamen, det kræver simpelthen et opbrud med den vanetænkning, der typisk hersker i virksomheder, der har været vant til, at tingene ikke forandrer sig synderligt meget. Tænk blot på den tidlige illustration med masseproduktion og massekommunikation. Jeg skriver her, at siloerne de skal nedbrydes. Altså salg, marketing, service, produktudvikling osv. skal integreres langt mere. Accenture, som jeg refererede til før, de fandt i deres undersøgelse, at kun 14% af virksomhederne prioriterer dette. 14%. Måske er det i erkendelse af, hvor svært det er at ændre en fastlåst tankegang, at flere store virksomheder opretter selvstændige enheder, fuldstændig løsredet fra normal drift, som kun skal fokusere på at innovere strategier og forretningsmodeller ved hjælp af nye teknologier. Semler-gruppen er et godt eksempel, men også Nordea og Danske Bank og andre har gjort det samme ud i selvstændige forretningsenheder. Jamen det her, det skal I bide mærke i, hvis I har ambitioner. Fordi hvis vi kigger historisk på det, så har personer, der ender i direktørstolen, enten haft en finansiel baggrund eller stor erfaring med den operationelle drift i virksomheden. Sådan bliver det ikke fremadrettet. Digitaliseringen af virksomheden, den sker nu i raketfart. Og hvem kommer til at sidde med den største digitale berøringsflade? Det gør den nye type CMO, som har fingrene begravet i data om kunderne, er med til at definere nye forretningsmodeller, nye markeder og revenue streams, og har fingeren helt nede i pulsen eller på pulsen i relation til konstant at optimere kundeoplevelsen. Som nævnt før, så er der heldigvis en række virksomheder, som allerede har taget de digitale marketingteknologier til sig. Så jeg vil løbe en række små cases igennem med udgangspunkt i marketings 7 P'er. De 7 P'er i marketing er oprindeligt fra 60'erne, så i digitaliseringstegn så genbesøger vi dem lige for at give eksempel på, hvordan de bliver påvirket. Den første, promotion, behøver næppe yderligere uddybning. Jeg har allerede beskrevet, hvordan den traditionelle markedsføring er blevet overhalet af digitale muligheder, så lad os i stedet starte med produktparameteren. 2 trends gør sig gældende for produktudvikling i relation til nye teknologiske landevindinger. Det er brugerinvolvering og brugeroplevelse. Man kan sige, at tidligere, der førte virksomheden en idé, og afhængig af industri, så tog det måneder eller adskillige år med produktudvikling, før produktet var parat til lancering. Det er klart, at teknologien har optimeret tingene, også i produktionsledet, så rejsen fra idé til produkt er blevet forkortet væsentligt. Men der er en anden væsentlig faktor, som digitaliseringen har medført. Tidligere skulle man sikre sig, at produktet var 100% fejlfrit før lancering, for det kostede en formue at markedsføre det, så det var en katastrofe, hvis produktet havde fejl. Det billede, det er vendt på hovedet. Nu siger man sådan lidt populært, fuck it, ship it. Det er for rigtig mange produkter fuldstændig lige meget, om produktet ikke er 100% færdigt. Kunderne ved bedst, hvad de vil have. Så i stedet for at sidde i headquarter i årevis og produktudvikle, så send det, man kalder et MVP-produkt på markedet. Det står for Minimal Viable Product, og det vil sige et produkt, der blot viser det grundlæggende koncept for dit produkt. Som tidligere nævnt, under collaborative-strategien, så handler det om at få kundernes feedback, og så optimere produktet på baggrund af det. Og i software er det nemt at spørge brugerne, hvad de savner, og så optimere produktet løbende, i stedet for at sidde bag lukkede døre i årevis og udvikle features, som du tror, kunderne vil have. Men Tesla viser også vejen. Traditionelt har nye biltyper jo været mange år undervejs. Da Tesla lancerede deres Cybertruck, demonstrerede de i høj grad, at der var tale om et MVP-produkt, da de ved en stort anlagt pressebegivenhed smadrede vinduerne på bilen med en hammer, efter at have proklameret, at bilen er uforgængelig. Så det skulle man jo umiddelbart mene var en kæmpe fiasko. Mit gæt kan så være, at det blot har givet dem endnu mere gratis PR. Og folk var jo vilde med konceptet, der blev præsenteret, fordi 3 dage efter havde de fået 200.000 ordre. Så det er jo sådan en ret sikker bevisførelse for, at vi har fat i et eller andet her, lad os bare videreudvikle det.
Der findes også nye digitale platforme, for eksempel Kickstarter.com, der har specialiseret sig i såkaldt crowdfunding. Og her behøver du faktisk ikke engang at have en prototype udviklet, men kan forklare dit produktkoncept via en konstrueret video. I eksemplet der ser vi nogen, der har udviklet en sådan tripod til dit kamera, som du så kan styre, så det kan dreje automatisk via en app. De har rejst 7,7 millioner kroner fra, hvad står der, 1849 backers i løbet af 31 dage. Nej, der er 31 dage tilbage, så det fede er, at du får vurderet, om der er reel interesse for produktet. For folk skal faktisk have kreditkortet op af lommen, hvor de bestiller produktet, typisk med en rabat, men de får det altså først leveret, hvis der er tilslutning nok, og først efter, at det er sat i produktion. Det betyder samtidig, at du kan skaffe finansiering til egentlig produktion af dit produkt, og som en sidegevinst får du indsigt i, hvilken målgruppe det er, der viser interesse. Og endelig så er der jo også platform, der sætter dig i kontakt med en defineret målgruppe, som du så kan teste dit produkt eller marketingbudskaber af på. Så det er jo sådan en form for digitaliserede fokusgrupper. Så inden for produktparametrene er der rivende udvikling. Hvis vi kigger lidt nærmere på brugeroplevelsen, jamen så kommer der også til at ske rigtig meget herinde med det, der kaldes Internet of Things, som betyder, at flere og flere produkter er forbundet til internettet. Jeg har for eksempel en Thermomix og køkkenmaskine, og minimum en gang om måneden bliver den opdateret, så den får nye og federe funktioner og flere opskrifter. Og det gør, at jeg jævnligt bliver mindet om, hvor fedt et produkt jeg har købt. Så det er både branding, loyalitetsskabelse og ultimativ brugeroplevelse. Det samme gør sig gældende for det digitale produkt, jeg nævnte før, som Semler Innovation har udviklet, Connected Cars. Her kan bilen give værkstedet besked om eventuelle ting, der bør fikses på bilen, og de kan således ofte kontakte kunden, før kunden oplever, at bilen bryder sammen. Så det er igen en forbedret kundeoplevelse. Og den her teknologi, den kommer selvfølgelig til at få ekstremt stor indflydelse på customer journeys, fordi antallet af touchpoints nu stiger hver gang kunden benytter produktet. Så hvis Thermomix erfarer, at jeg aldrig benytter deres produkt, kan de sende mig tips til anvendelsen via for eksempel en e-mail. Så det er jo kun fantasien, der sætter grænser for, hvordan det kan udnyttes i markedsføringen. Ja, man kan faktisk også tænke sig, at det kan få indflydelse på, hvordan produktet udvikles afhængig af kundens brug. I en Tesla kan man allerede nu via interface i bilen selv købe sig til opgraderinger. Men Tesla kunne jo også vende den om og tilbyde deres features gratis i en periode baseret på ens brug af bilen. Undo er en dansk startup, som blandt andet sælger bilforsikringer, noget som normalt er hundedyrt. Men de benytter sensorteknologi til at vurdere, hvordan og hvor meget du kører, og sætter prisen efter det. Så det falder jo lige ind i det, vi kalder customize-strategien før. Hvorfor skal 2 25-årige personer med samme bil betale lige meget forsikring, hvis den ene kun bruger bilen i weekenden, og den anden klamper speederen i bund og rejser til Jylland hver dag? Også på prisparameteren vil vi se, at teknologien har en kæmpe indflydelse. Vi har kendt det fra flybranchen længe. Den samme flyrejse kan have vidt forskellige priser. Det kan lade sig gøre, fordi al handel med flybilletter er flyttet online, og der anvendes komplicerede algoritmer baseret på efterspørgsel, udbud, din adfærd og mange andre parametre. Men detailbranchen er altså også godt med. På Boozt lagde jeg denne jakke i kogen uden at tjekke ud, og på 10 dage der ændrede prisen sig adskillige gange. Så dagene med udsalg 2 gange om året er fuldstændig slut. At prissætte sine varer kan kun optimeres ved hjælp af digitale værktøjer. I fysiske butikker er prisskilte også i stor udstrækning blevet digitaliseret. Power, der sælger elektronik og hårde hvidevarer, de ændrer jo priser online løbende, og det bliver så reflekteret synkront i deres fysiske butikker. Så nu venter jeg bare på, at når jeg går op i min lokale supermarked, så identificerer de mig for eksempel via lokalisationsteknologi i min mobil, så når jeg står foran en hylde med min favoritvin, så skruer de lige prisen 20% op for mig, fordi de ved, at jeg køber den ofte. Der er helt sikkert noget lovgivning her, men altså teknologien er jo parat. Der findes adskillige artikler om dynamisk prissætning, altså hvor prisen på varen også er bestemt af din adfærd. Boozt ved for eksempel, at jeg nu har været inde på deres site 15 gange og kigget på den jakke. De ved også, hvor mange andre, der kigger på den, så hvordan har det indflydelse på prisen og de specielle rabatter, jeg får tilbudt på e-mails.
Hvert land har regler for prissætning af produkter. For eksempel skal du i Danmark have solgt en vare til fuld pris. For eksempel i det her tilfælde jakken, den skal have stået til 1.999, før de kan sige, at den er på tilbud. Men det er sgu da nemt nok, for det er jo bare lige et par dage, hvor den er sat ud til den pris, og så kan teknologien klare resten. Og apropos teknologi, så findes der også platforme, der kan håndtere det for dig. For eksempel danske PriceShape, som du kan integrere i din webshop. Herfra kan du så overvåge konkurrenters priser, angive hvor meget over eller under din pris skal være, hvad din minimum bruttoavance skal være, hvor meget din pris eventuelt skal gå op, hvis produktet er udsolgt hos konkurrenterne osv. Hvis vi snakker om plays eller salgskanaler, så er digitale salgskanaler i årevis vokset stødt, og grundet corona er det gået fuldstændig amok i løbet af 2020. I USA har man mål af 10 års normal vækst i e-commerce. Penetration er noget på blot 3 måneder. Så jeg tror godt, vi kan gætte på, at onlinehandel det er kommet for at blive. En anden trend, vi naturligvis kommer til at se vokse markant på ryggen af ny teknologi, det er omnichannel-strategier. Det handler om at skabe integreret og sammenhængende kundeoplevelser, uanset hvilken salgskanal kunden benytter. Eksempler på det kunne fx være Audi Showroom, hvor kunden kan konfigurere sin nye bil via virtual reality. Sandsynligvis noget, der flytter hjem i stuerne i en overskuelig fremtid. Eller det amerikanske varehus Neiman Marcus, der i deres butikker tilbyder noget, de kalder et memory mirror. Det tager et 360-graders optagelse af dig med det tøj, du prøver. Det får du så tilsendt til din Neiman Marcus app, og så kan du se videoen, når du kommer hjem, eller dele den og høre vennerne, hvad de synes om det tøj, du har prøvet. Og et enkelt klik i appen, så er det selvfølgelig købt og leveret næste dag. Og selv fitnesskæder kan rykke hjem i din stue. Her er et selskab, der hedder Mirror, hvor du kan købe et spejl, som så interaktivt kan hjælpe dig med både at køre videoer af din foretrukne fitnessform, men også online, hvor der er en træner på, som kan tracke både dine bevægelser, du kan selvfølgelig konkurrere mod kammerater osv. osv. Physical evidence handler om de fysiske rammer. Det kan fx være butikkens design og layout eller medarbejdernes påklædning. Hvis vi prøver at gå ind i sådan en butik, en tænkt butik, så kan vi lige se, hvordan de digitale teknologier kan være med til at præge det. Oplevelsen den kan sådan set starte hjemmefra, når kunden besøger butikkens website. Og allerede foran butikken kan man forestille sig, at butikken genkender kunden. Der kan fx komme en notifikation på kundens mobil med et godt tilbud. Produktudvalget kan løbende tilpasses i butikken, så det matcher den potentielle kundens ønsker. Det er grundlæggende via analyse af big data. Kunden kan også blive guidet rundt i butikken via app på mobilen. Det kunne for eksempel være relevant i et supermarked, hvis man har tastet en digital indkøbsliste ind. Og endelig så kunne man forestille sig, at personale er udstyret med en iPad og hurtigt kan hive kundens profil op og se præferencer, størrelser, kundens loyalitet osv. Så der er mange muligheder. People-parameteren den omhandler de mennesker, som er led i leveringen af en serviceydelse. Normalt vil man sige, at det er selvklart essentielt, at virksomheden vælger de rette mennesker, der stemmer overens med virksomhedens interesser. Men teknologi kan vende det på hovedet. Udviklingen af stemmestyring, chatbots og kunstig intelligens går ekstremt hurtigt. Så er det ikke mere effektivt for virksomheden og en helt fin oplevelse for kunden at blive serviceret af en digital medarbejder? For eksempel når man skal bestille sin pizza. Og selvom kunstig intelligens og chatbots lyder avanceret, så er der masser af platforme, der nemt kan konfigureres til virksomhedens behov, så man er hurtigt i gang. Og så tænker jeg også, at der er situationer, hvor det menneskelige aspekt faktisk er lidt i vejen i forhold til at give en helt optimal kundeoplevelse. Hvem fanden gider stå i kø i supermarkedet? Det er jo sjældent, at personen med kassen gør købsoplevelsen større. Så hellere Amazons supermarked, hvor du bliver genkendt via din mobil eller scanning af din håndflade, og hvor kameraer, scanner og anden tech finder ud af, hvad du lægger i kurven og automatisk trækker beløbet fra dit kort, når du forlader butikken. Hvis vi kigger på processer, jamen så gør det samme så egentlig gældende her. Der er flere typer service eller produkter, der kræver en længere proces, før købet er afsluttet. Det kan være en decideret dræber, hvis man har brugt formuer på at skabe awareness og interesse for et produkt, at kunden så skal igennem en lang proces for at afslutte et køb. Sådan har det været i mange år for forsikringer. Dybest set et lavere interesseprodukt og død besværligt at skifte forsikringsselskab, fordi man skulle sidde med en forsikringsperson og svare på 1700 spørgsmål.
Det laver Undo om på. Jeg har nævnt dem før med deres bilforsikring. Her taster du din adresse, alder, beskæftigelse med videre ind, så finder de automatisk info om dig og din bolig, og baseret på AI-teknologi kommer de med forslag til, hvordan din forsikring optimeres. Og det er super nemt og fleksibelt at til- eller fravælge dele. Salgsprocessen er således blevet gjort super simpel og kan gøres 24/7. Og så er det da også super smart, at man kan sidde i sofaen lørdag aften, hvis man får lyst til at impulsshoppe en Porsche. Jeg håber, at eksemplerne her var med til at give et indblik i, hvordan de digitale marketingteknologier har en indflydelse på samtlige marketingparametre. Det sidste emne, jeg dykker ned i nu, er de sociale medier. De fortjener en større uddybning, end de umiddelbart får i marketing management, fordi de fylder mere og mere i marketingmixet for virksomhederne. Men inden da vil jeg godt lige kaste et blik på en virksomheds samlede mediemix. Når man opererer med digitale medier, anvender man ofte en inddeling i det, der kaldes paid, owned og earned media. Paid er de medier, virksomheden betaler for, eksempelvis Google AdWords, Facebook-kampagner osv. Fordelen her er, at man selv kan styre indholdet og opnå en ret hurtig synlighed, så det er typisk disse, man vælger, når man skal have fat i nye potentielle kunder. Omvendt så betaler man jo også for dem. Owned media styrer virksomheden også selv. Det kan for eksempel være website, blog, sociale medier, altså din Facebook-side osv. Men medmindre man er en virksomhed, som allerede har en heftig trafik på sit website, så er man nødt til at benytte paid media for at trække trafik til sin blog og til sit website. Endelig så er der earned media. Earned media, det kan være anmeldelser, artikler, delinger, likes osv. Det er grundlæggende den omtale, virksomheden får, uden at man har betalt for den. Udover søgemaskineoptimering, så kan man ikke rigtig styre de her earned media, men som jeg omtalte tidligere, er det derfor uhyggeligt vigtigt, at virksomheden følger med i, hvad der bliver skrevet om dem. Lige et enkelt eksempel, det er Nike Plus, som er et fint eksempel på det, der hedder owned media. De har fået 100 millioner brugere og har endda fattet, at kommunikationen skal ske i et mobilvenligt format, så man har adgang til indholdet, uanset hvor du er. Det viser sig også, at brugere af Nike Plus køber 3 gange så meget som almindelige besøgende på Nikes webshop, så man må virkelig sige, at de har fanget det her med at skabe deres own media og samtidig øge loyaliteten. Når jeg vil uddybe sociale medier, så er det fordi, de har en enorm indflydelse både på B2C og B2B-markedet, men også fordi det er nødvendigt at forstå, hvordan brugen af de sociale medier optimeres. For jeg hører tit virksomheder nævne, at så laver vi bare en kampagne på de sociale medier, og det er uden de sådan har tænkt dybere over, om hvorvidt deres produkt og målgruppe egner sig til det, om der vil være rentabilitet i det, og hvordan kommunikationen på de sociale medier i øvrigt skal spille sammen med kunderejsen og virksomhedens øvrige marketingaktiviteter. Så de overvejelser kan være gode at tage med, når I skal udforme en marketingplan for en virksomhed i forbindelse med jeres gruppeprojekt til maj. Ganske kort, så kan man sige, at det er de færreste medier, der kan prale med så mange brugere. Facebook, de nærmer sig nu 2,8 milliarder brugere, men også imponerende, hvordan YouTube, de buller frem, som følger af en trend, hvor videokommunikation viser sig at være en utrolig effektiv måde at kommunikere og fange brugernes opmærksomhed på. Endnu mere imponerende er det måske, at folk bruger meget tid på de sociale medier. Det giver selvfølgelig rigtig god mening her under corona. Men jeg synes også lige, at man skal tjekke udviklingen fra de forrige år. Fordi også i 2018 og 2019 lå det over 2 timer. Faktisk kan man jo se en trend, hvor det flader en smule ud. Jeg læste også et sted i min research til den her præsentation, at der sandsynligvis er en trend i gang, sådan en form for detox-kur, hvor man trapper lidt ned med brugen af sociale medier. Så det bliver selvfølgelig spændende at følge. Jeg viste tidligere den her figur, der illustrerer, hvordan forbrugerne over en bred kam henter deres informationer, og hvilke medier de tillægger størst troværdighed. Nummer 1 er search på Google. Det er her, man går ud og søger på produkter osv. Men 2., 3., 4., 8. og 9. kolonne, det er altså sociale medier. Og tjek lige de lyseblå søjler. Det er troværdigheden, der banger igennem her i forhold til familie, venner, review sites som for eksempel Trustpilot og blogger og influencer. Så med al anden markedsføring, så er det din målgruppe, der bør fastlægge, hvordan du bedst når dem. På nettet mylder det med research om sociale medier. Jeg har blot taget den her lille bid med, der illustrerer, at unge mennesker får info om nye brands, sådan 50-50 fra henholdsvis sociale netværk og fra Google.
mens den ældre generation stadig primært benytter Google. Så pointen er, tænk dig om, når du udformer dit mediemix, så det ikke bare bliver en blind anbefaling af sociale medier. Igen, fokus på målgruppen. Er man en international virksomhed, er det helt afgørende, at man dykker mere ned i, hvilke sociale netværk, der er størst i de enkelte markeder. Verdenskortet her viser, at Facebook, som er den blå farve, er det mest udbredte sociale netværk på global plan. Men det kan man nemt blive forblændet af. Man afhængig af ens målgruppe, hvilket land eller lande man vil penetrere, det er helt afgørende at lave dybere research. Det samme gælder selvfølgelig for aldersgrupper. Vi så lidt før, hvordan tiden på sociale medier varierer lidt. Unge er mere på end ældre. Der er også et af de nyere netværk som TikTok, hvor 70% af brugerne er mellem 13 til 24 år. Endelig er der selvfølgelig muligheden for at vælge de influencer, som har skabt deres egen medieplatform på et socialt medie. For eksempel findes der et hav af stilikoner og modeblogger, som nemt når op på både halve og hele millioner af følgere, og i udlandet flere 100 millioner. Sjovt nok bliver flere og flere af disse influencer så populære, at deres navne bliver et brand i sig selv, og flere er også begyndt at udvikle deres forretning med selv at producere og lægge navn til produkter. Så man skal selvfølgelig også tænke om ens produkt faktisk konkurrerer med influencerens eget produkter, eller om det er komplementært. Så er der dem, der er blevet så populære, at de rykker ud fra de sociale medier, for ikke at være i lommen på dem. Eksempelvis er der Valdemars Ro. Hun laver madopskrifter. Der er stor sandsynlighed for, at du lander på hendes side, hvis du googler en opskrift. Hun har over 2 millioner unikke besøg om måneden. På B2B-markedet har de sociale medier også en ekstrem betydning. Her vil alle umiddelbart pege på LinkedIn som det bedste og eneste medie. Og ja, de er størst, men se lige på statistikken her til venstre. Det er 63% effektivitet, hvor Twitter og YouTube faktisk kommer ret tæt på. Mange virksomheder de begår den fejl kun at pege på LinkedIn, fordi de kigger på deres sociale mediestrategi udelukkende som et spørgsmål om at skaffe leads. Det kan muligvis være en OK strategi, hvis du allerede er kendt brand, som for eksempel IBM, men hvis du ikke er det, så er det jo helt afgørende at brande virksomheden, for eksempel via den engage-strategi, jeg nævnte tidligere. Og her er andre sociale netværk på figuren glimrende at anvende. Måske endda ligefrem bedre, fordi der ikke er så meget trafik eller så meget støj på B2B-scenen på de medier. Vi så tidligere, afhængig af målgruppe, at op til 50% benytter sociale medier som deres primære kilde til at opdage brands på. Derfor slutter jeg af med en helt lavpraktisk model til at lave en hurtig evaluering af, om en virksomheds produkt og målgruppe er egnet til at benytte Facebook som push-marketing. Altså bruge Facebook med sine 2,78 milliarder brugere som den primære kanal til at skabe brand awareness og salg. Der er altså ikke tale om retargeting her, fordi i retargeting, der kan du stadig godt bruge de sociale medier, men der eksponerer du kun dit budskab over for en specifik og kendt bruger, som du allerede har fået en digital krog i via et andet online medie. Modellen her, den har 5 checkpunkter. Det første punkt, det er shareability. Det handler om, at brugeren kan identificere sig med produktet og har lyst til at dele det. Fordi jo mere det bliver delt, desto mere sænker Facebook faktisk priserne. Og derfor kan det blive ekstremt dyrt, hvis du skal købe sig til distribution af dit budskab. Hvorimod har produktet en høj shareability, så får du også organisk og gratis distribution af dit budskab. Det næste, det er din målgruppe, din audience. Henvender dit produkt sig til en veldefineret målgruppe. For eksempel er kvinder mellem 18 og 35 en meget bred målgruppe på sociale medier, fordi der er så mange brugere. Så sørg for at få andre målgruppekarakteristika med. Og så skal du selvfølgelig også tænke over, om de sociale platforme har de oplysninger på brugerne. Nu har jeg eksemplet nævnt venstrehåndsaks, men faktisk så nævner du jo ikke noget sted på Facebook, om du er venstre eller højrehåndet. Til gengæld så kan Facebook nemt hjælpe dig med at identificere ejer af en iPhone, om de og samtidig er vilde med fodbold. Lifetime value. Der skal selvfølgelig være rentabilitet, derfor er lifetime value begrebet helt afgørende at inddrage. Hvis det for eksempel i gennemsnit koster 250 kroner at få en ny kunde på den her måde, så er det lifetime value kombineret med virksomhedens evne til at fastholde loyaliteten, der afgør, om det er en god forretning. Jeg nævnte Drive, dem der sælger bilabonnementer før. De kan hurtigt regne ud, hvor længe deres kunder bliver hængende, og hvor meget de i gennemsnit tjener per kunde, og således også hurtigt vurdere, hvor meget en ny kunde maksimalt må koste at erhverve via Facebook. Så den beregning er helt afgørende. Easy to explain.
Jamen det handler om, forstår man overhovedet, hvad du reklamerer for? Folks tålmodighed på nettet er nede i nanosekunder, så klikker de videre. Så selvom du rammer en veldefineret målgruppe, er det stadig afgørende, at du skal fange deres interesse. Og typisk så vil B2B-budskaber her score ret lavt, fordi de kan være mere komplekse at forstå. Og det sidste punkt, det er det, man kalder sense of urgency. Altså har målgruppen brug for dit produkt nu, og er det nemt at købe. Og igen må man sige, at B2B-budskaber kan godt kræve involvering af flere beslutningstagere, og det kan være en længere beslutningsproces. Det kan for eksempel kræve flere møder. Så det vil ikke score så godt her. Hvorimod Drive med deres budskab godt kan trænge hurtigt igennem, og de kan have en call to action, der hedder download vores app, og så har de en digital krog i dig. For lige at sætte lidt perspektiv på relevansen af den her forelæsning, så har jeg denne research, der viser, at investeringen i digital markedsføring i 2020 udgjorde 332 milliarder dollars. Det svarer til 54% af virksomhedens samlede markedsføring. Og det tal det forventes at stige 58% de næste 4 år, så det i 2024 udgør 526 milliarder, der bliver brugt på online advertising. Det svarer til næsten 2/3 af virksomhedens samlede markedsføring. Så når jeg har talt om et paradigmeskift i markedsføring, så understreger det her vigtigheden af det. Det næste, der så er, som om det ikke var nok, så udgør investeringen i digitale marketingteknologi også 30% af det samlede marketingbudget i 2019 for amerikanske virksomheder. Så jeg tror virkelig, det er fair at sige, at de digitale marketingstrategier og de digitale marketingteknologier, de kommer til at præge virksomhedernes ekstremt meget her de kommende år også. Så det var det. Jeg har ikke andet at sige tilbage end tak for opmærksomheden, og som sædvanligt så samler vi op online, så vi ses. Hej.